Vi skulle samle nogle penge sammen til vores lille klub, og på grund af corona, så kunne vi ikke gøre noget, hvor vi skulle være i kontakt med en masse mennesker. Så vi førte vores træner, som kendte det her klubven, som var en måde at samle penge sammen online, så vi ikke skulle gå fra dør til dør. Ja, og fra vi hørte om projektet og fik undersøgt, hvad firmaet kunne tilbyde, der gik det egentlig stærkt. Fra vi startede op med at samle sponsorgaver ind ved alle vores lokale firmaer herude, og fik hentet gaverne, og til vi stod med ca. 15.000 i hånden, der gik der 3 måneder. Alle spillere hjalp til, og så gik det bare stærkt med at få det gjort. Jeg tror ikke, vi brugte meget mere end 4 timer mand på det. Nej, super nemt.